til daglig, så laver vi bare en menuplan. Der spekulerer vi ikke måske så meget på, hvor meget det belaster miljøet som sådan. Men ved at man har kunnet ligesom lege med modellen og se altså betydningen på svinekød og oksekød og kyllingkød kontra oksekød, hvor stor en ændring det er, så er det jo overraskende. Det er jo rigtig mange, meget mere belastning der er på miljøet ved at bruge oksekødet. Den er nem og overskuelig at kigge på, for man kan lynhurtigt se resultatet hernede, når man skifter en vare ud. Vi kan godt bruge CO2-beregneren, fordi det er et nemt redskab til at se, hvordan vi kan bytte tingene ud og lige hvad sige, med hinanden på en rimelig overskuelig måde. Så på den måde er det nemt at gå til. Og så kan man tage en hurtig sammenligning, når man har farserne. Så kan man gå ind og se, om man kan lave om i retten. Og her kan vi se med hakket svin og oksekød, en kombination, hvor den bliver 1,504. Når vi kigger på vores lokale leverandører, jamen så kan vi gå ind og se, har de nogle andre produkter, som vi kan bruge, og så kan vi gå ind og tage dem med i vores menuer i stedet for, og så på den måde gøre maden mere CO2-venlig. Nogle af retterne kan man ændre op med nogle af ingredienserne i, fordi vi kan se, at der er så stor en belastning på nogle af tingene, hvor det ikke vil betyde noget smagsmæssigt. Men vi sørger for, at de får en varieret kost, det er det, der er vigtigst for vores borgere. Både ja og nej. Egentlig ikke, hvis man kender alle basistingene, og man ved, hvordan man skal gøre det, og man for eksempel kan bruge CO2-beregneren. Så er der samtidig noget politisk i det, fordi de varer indkøbsaftaler, kommunerne laver, lige hvad jeg siger, ligger jo til grund for, hvor vi må købe vores varer henne. Men det er svært, hvis kommunen lægger en linje for, hvordan ens indkøbsaftaler skal være, og det ikke er så nemt nok at handle lokalt. Fordi for mig, der betyder bæredygtighed også rigtig meget, at man kan handle lokalt, så der ikke skal bruges masse penge på transport, og at varerne kommer langvejs fra. Jeg vil gerne have danske varer, jeg vil gerne have økologiske varer, og det er egentlig det, der er vigtigst for mig i forbindelse med bæredygtighed.